Jamen, hej alle sammen. Mit navn er Tommy Petersen, og jeg er gruppeformand for Radikal Venstre inde på Københavns Rådhus. Skal jeg sige, jeg kan snakke i masser af minutter jo. Jeg hedder Martin Anke, og jeg er fra Liberal Alliance. Hvis der er nogen af jer, der er lidt forvirret og havde regnet med, at Alex skulle komme og tænke, at Alex han er blevet lidt lavere, så er det simpelthen bare fordi, at jeg er trådt med på et afløsning, så jeg ikke kunne i dag. Jeg hedder Jens Kjær Christensen og repræsenterer Enhedslisten og sidder i Kultur- og Fritidsudvalget i Københavns Kommune. Ja, og jeg hedder Karen Christian Ebbesen og er kultur- og fritidsborgmester og valgt for Dansk Folkeparti. Hej alle sammen. Jeg hedder Julie, og jeg er her for Socialdemokratiet. Og som I kan se i programmet, så skulle der have været Lars Weiss, der er her. Men jeg tror, det er meget godt for det her panel, at der også er en kvinde. Det er nemlig rigtig godt, så det... jeg hedder Matthew, og jeg er 22 år, og jeg kommer fra Alternativet, og grunden, vi sidder jo ikke derinde endnu, så det bliver rigtig fedt, når vi får lov til at være med. Grunden til, at det lige er mig, det er, fordi jeg er Alternativets ordfører for sport, motion og idrætskultur. Jeg hedder Jens Christian Lytken, og sidder i borgerrepræsentationen for Venstre, og er medlem af Kultur- og Fritidsudvalget. Jeg hedder Jakob Nissager, jeg er konservativ gruppeformand og konservativ borgmesterkandidat. Jeg hedder Kasper Norborg Kær, og jeg er kandidat fra SF. Og til dagligt så er jeg lærer og kender en del til sådan en idræts, eller i hvert fald bevægelsesdel på folkeskole. Men jeg arbejder ude i Torby, så der er lige nogle nuanceforskelle i forhold til København. Men det er kun godt. Super, vi vil gerne sige tak, fordi I havde lyst til at komme og bruge noget tid på det. Vi har en enkelt ting op på, vi har haft sådan SMS. Afstemning her i løbet af konferencen. Og det første spørgsmål, det handlede om, hvorvidt, når folk de søgte tilbage og på de sidste 4 år, hvordan udviklingen havde været. Prøv lige at se en gang her. Er foreningsidrætten efter din vurdering bedre stillet i dag end på samme tidspunkt 4 år siden? Der kan selvfølgelig sige, at Matthew, du har ikke så meget noget af det her, men nogle af jer andre, når I sådan lige ser på, ser på den her afstemning, er det så bare nogle sure, bitre mænd, der sidder hernede og kvinder? Eller hvad tænker I om det? Ja, Jacob? Jeg synes, jeg vil have svaret på flertallet heroppe, fordi på de her 4 år er der blevet 40.000 flere københavnere, men der er bare ikke kommet idrætsfaciliteter til 40.000 flere. Vi er i øjeblikket i en situation, hvor børn står på venteliste for at få lov at spille fodbold i klub og for at få lov at svømme i en klub. Vi har alt for få faciliteter i forhold til, at befolkningstallet eksploderer. Så ligesom man laver de her demografiske hensyn og så videre, burde man gøre det samme på kulturområdet? Det er faktisk noget det, vi har snakket om i dag. Naturligvis. Altså, man kan jo ikke invitere 40.000 ekstra inden for kommunegrænsen, uden at skabe idrætsfaciliteter. Så jeg synes, man har forsøgt at lave en demografiregulering på idrætsfaciliteterne. Og hvem er manden? Det er jo budgetpartierne, og der er faktisk indgået 4 budgetaftaler, hvor jeg synes, man har sat for lidt af til idrætsfaciliteterne. Det er de røde partier. Jeg tror faktisk, kulturborgmesteren han har været med i alle 4 budgetaftaler. Vi har været med i 2 af dem, men den aftale, der er blevet indgået, og vi skal stemme om på torsdag, er der 3,6 milliarder kroner, og jeg synes, der er alt for lidt til idrætsfaciliteter i betragtning af, at befolkningstallet vokser. Hvad siger du til, Christian? Du er stadig på mål for det her. Ja, det gør jeg gerne. I hvert fald det sidste budget for lige om noget. Leverer jo på idrætsfaciliteter mere end altså historisk set. Og det er jo også lige præcis på baggrund af den planke, I ser deroppe. At det er jo korrekt, vi bliver flere københavnere. Vi har også diskuteret det i dag. Og derfor kræver det, at idrætsfaciliteterne følger med. Oversigten, som de fleste af jer politikere kender over, i hvilken takt man skulle bygge, den har Pernille jo vist, de er der stadig i salen her, at det er noget med 19 fodboldbaner og 7 kunstgræsbaner og 2 svømmehaller osv. osv. Vi kender udfordringerne alle sammen her, og så er jeg jo enig i, at det eneste, der kan løse det, det er prioritering af midler, og også at man sætter sit kryds på de partier, der vil prioritere midlerne i den retning. Og Jakob, så kan jeg bare drille den anden vej, når du nu spurgte om, hvorfor jeg var med i de budget, fordi jeg mindes, at du forlod den, fordi at du ville have nogle flere penge til erhvervslivet. Det lyder til Tommy.
Ja, tak. Jamen altså, jeg er fuldstændig enig i det her, også om Jacob han fremfører i forhold til befolkningstilvæksten, og hvordan der bliver afsat så relativt færre midler til kulturområdet og særligt idrætsområdet. Og der må jeg også bare sige, at en af de store udfordringer, der har været, som jo også skyldes de konservative, det er jo, at man har ikke lyst til at bruge så mange penge, fordi det er enormt dyrt. Det koster mange, mange, mange penge at bygge en ny svømmehal. Og derfor så ender vi altid, når vi sidder på budgetforhandlingerne, så ender vi med, at der kun er flertal for at lave en ny fodboldbane eller en ny basketbane. Noget, som inden for en overskuelig økonomisk ramme kan opnås. Men også fordi, at dem, der sidder deroppe, inklusive Jacob Nessager, kun gider snakke fodbold. Hver gang jeg foreslår, hvad med nogle offentlige tennisbaner, for eksempel ude i socioøkonomisk belastede boligområder, hvor de kun kan spille basket eller fodbold, hvis de vil lave idræt. Hvorfor ikke få lidt mere bredde i idrætten? Det er der ikke interesse for. Og så har vi været for dårlige til os, når vi bygger tusindvis af nye boliger, og tænker, hov, kommunen skal også købe grunden til en... nogle idrætsfaciliteter, og også til skoler og daginstitutioner. Og der er det altså alle partier, der må gribe i egen barm. Tommy, vi siger tak til dig her. Så nu fryser vi lige, ligesom når vi spiller rollespil, står på samme måde. Det er sådan, at I kan godt høre, at der kommer rimelig gang i den her. Ikke? De kan bare køre, de kan køre sådan de næste par timer fuldstændig selvsvinget op. Ikke? Så det, der er rigtig vigtigt, det er jo det, at vi også lige, at Flemming, det er her, du har mulighed for at virkelig at bashe nogle spørgsmål ind, ikke? Så det er nu, det er her. Så, Liberal Alliance, og så bagefter, Socialistisk Folkeparti, jeg har set jer. Ja, Liberal Alliance. Ja, nu er det rigtig fint at høre om, hvor man skal bygge, og der skal, altså, ikke hvor man skal bygge. Det tror jeg, der er nogen, der ligesom har nallerne på, hvor man skal bygge, og man skal bygge, og så fælder ikke skal bygge. Men jeg vil sige, det her med at bygge flere idrætsanlæg, det skal der også. Altså, det er klart, når der er så stor befolkningstilvækst. Men noget andet, man også kunne gøre, som jo er mindre økonomisk bebyrdende, det er, at man kunne ligesom optimere de her fordelinger af tider, som vi også hørte, der var. Nu sidder selv i Panikers bestyrelse. Og jeg kan jo kun genkende sig nogle gange. Så skriver man til kommunen og siger, hej, vi er blevet opmærksom på, at der er den her klub, de har nogle tider. De er der ikke. Kan I ikke skrive til dem, om de stadig vil have tiden, eller om vi kan have den, fordi vi vil egentlig godt have den tid. Og så siger kommunen, det ved jeg ikke, og så videre sådan lidt mere, det kan I selv i orden. Så man kan sige, hvis man får forvaltningen til at tage lidt mere ansvar og optimere det her, så... Jeg tror også, det var noget, det næste lagde op til i dag, at det allerede er på tapetet, ikke? Problemet er, at der er rigtig mange andre, der bliver sure også, ikke? Godt. Ej, der er ikke nogen, der bliver sure, hvis ikke de bruger tiden. Men Martin, du skal lige skærpe dig lidt nu. Jamen, jeg har ikke mere... Det er super, det er godt. Så laver vi lige det positive kønskvartering. Okay, det ved jeg godt. Men så er det. Der er jo ikke nogen tvivl om, at ja, idrætslivet har det hårdt i København, og især så mange, som kommer til. Noget af det, som jeg virkelig tror, vi skal huske på, det er altså, nogle af de her 40.000, der kommer til, det er altså studerende, som er mere end 20 år gamle. Det er rigtig vigtigt, at vi har fodboldbaner og håndboldbaner og de her meget konkrete idrætsfaciliteter til børn og unge. Men det er også sindssygt vigtigt, at vi i København prioriterer anderledes idrætsgrene til os, som måske ikke har lyst til at spille fodbold på to faste dage om ugen, men som har lyst til lige at droppe ind forbi og lige tage en dansetime, eller lige gøre et eller andet helt andet. Men er det ikke bare fitnesscenter, der kan tilbyde det? Nej, fordi det fitnesscenteret ikke kan, men som mange af vores alternative sportsgrene kan, det er også at tilbyde et fællesskab. Det er jo lige præcis der, hvor at I foreninger kommer ind i billedet. Fordi selvom at jeg som ung studerende, der har rigtig travlt, ikke nødvendigvis kan binde mig til hver onsdag fra 17 til 18, til gengæld så vil jeg stadig gerne være en del af et fællesskab. Jeg synes, det er sindssygt vigtigt, at vi som unge har mulighed for os at mødes bagefter, selvom det ikke er hver onsdag kl. 19, vi mødes bagefter. Men så er det nogle gange onsdag, nogle gange fredag, nogle gange har vi spillet street basket, nogle gange så har vi danset, nogle gange. Tror, så det gør noget helt andet. Jeg har forstået. Ja, det er godt. Man skal passe på, hvad Mathien er. Jeg synes, der er hårde ordstyre. Jeg vil godt lige først kvittere for, at jeg synes, det har været enormt spændende at være med hele dagen. Og noget af det, der er blevet klogere på, det er i forhold til, at der er utrolig forskellige udfordringer rundt omkring. At nogle af de udfordringer, der er på Amager, er nogle andre end det, der er jo i Valby og forskellige steder. Der er slet ikke tvivl om, at der er et kæmpe efterslæb med det antal mennesker, der flytter til byen, og de ting, der ikke er blevet holdt ved lige. Og man kan bare se det på antallet af skoler, der er renoveret det første år, at man får renoveret eller får sat penge af til at renovere de sidste par skoler og få dem op til nogenlunde moderne standard. Og så om få år, så mangler man mange skoler for at kunne ligesom følge med til den udvikling.
Og de skoler, synes jeg, er nøglen til at kunne tænke ind i de her samspil, fordi det er dyrt at bygge skoler, og når man alligevel skal bygge dem, så kan man lige så godt tænke foreningslivet ind ved siden af, så det bliver en samlet løsning, som man kan få adgang og få ordentlig adgang, og så man kan finde løsninger rundt omkring. Og så synes jeg, det er også enormt vigtigt at spørge foreninger. Hvad er det for nogle problemer, der bliver oplevet? Hvad er det for nogle ting, der lige konkret hos jer er et problem? Og hvordan kan vi hjælpe som kommune til at gøre det bedre? Super. Jeg skal lige sige til jer, inden vi går videre, at vi træner også lidt i behovsudsendelse. Jeg kan se, Jacob, du har i hvert fald givet udtryk for nogle gange, gerne vil sige noget. Jeg har rigtig sådan noget. Okay. Okay, helt godt. Så prøv lige mikrofonen, den virker den anden. Den anden? Virker den nu? Du siger bare noget, Jens. Skal jeg bare sige noget? Nej, jeg havde tænkt mig, nu skal det slag i boldedejen nu, ikke? For alle de står og snakker, det er på grund af befolkningstilvæksten, ikke? Det passer jo ikke. I alle de år, jeg har beskæftiget mig med kultur- og fritidsområdet, så har vi været bagefter. Det bliver bare endnu værre, når vi har en øget befolkningstilvækst. Det er sandheden. Og der er faktisk kun ét møde, hvis man virkelig skulle være konsekvent. Det var, og nu hop på hat og briller, ikke? Man skulle slet ikke bygge noget, uden at der var inkorporeret de faciliteter for udfordrelse, som vi snakker og samler om her i dag. Men det sker i virkelighedens verden, bliver der bare bygget, og hver gang kommer vi rendende efter, og prøver at få etableret det, som ikke var tænkt ind. Det er den store udfordring. Tak. Jamen, det er nogle rigtig gode inputs, der kommer herop fra os, det der har været i løbet af dagen, og det er rigtig fedt. Det vil vi i Alternativet, det er, at vi gerne vil sætte sport og idræt meget højere op på dagsordenen. Vi gør rigtig meget godt i København, men vi bliver nødt til at gøre endnu mere. Og det handler om, at vi skal lytte endnu mere, end vi gør i dag, og vi skal bruge alle jer derude. Fordi jeg ved en del om sport, det gør I helt sikkert også, men det er jer, der er eksperterne, og vi skal sammen prøve at lave nogle langsigtede mål og strategier for, hvad vi gør i fremtiden, og hvad vi gør med f.eks. faciliteter. To af de mest største udfordringer, jeg ser, det er i forhold til faciliteter. Vi bliver nødt til at prioritere ressourcer på faciliteter, og prioritere fra kommunal side at hjælpe med at koordinere skoler med, hvordan vi bruger de haller, der er der, så de ikke så tomme. Og den anden ting er, at vi skal udvikle en ligestillingspolitik, hvor vi sikrer, at vi sørger for, at der er flere piger, der kommer med i sport. Og det handler om, at vi skal hjælpe og i samarbejde med jer om at gøre det her. Så der var en invitation til foreningslivet til laboratorium, udviklingslaboratorium? Det var der, men det handler lige så meget om, at det er mig, der skal komme ud til jer. Super. Ja, men nu er det jo meget nemt sådan et valg over Kasper som med fodboldbaner og svømmehaller. Det der er vores opgave, det er jo at prioritere, hvordan vi bruger pengene. Der synes jeg, vi kan blive langt, langt bedre i forhold til, der er jo sådan set penge nok i Københavns Kommune. Vi bruger dem bare forkert, og vi bruger dem ikke på de ting, som er virkelig kommunale kerneopgaver. Det er jo blandt andet sådan noget som fodboldbaner. Det er der ingen andre, der kan stille til rådighed. Det er sådan med svømmehaller. Det er der heller ingen andre, der kan stille lov til rådighed. Det er kun os som kommune, der kan gøre det. Og der er vi nødt til at finde nogle penge til det. Et oplagt sted, det er jo for eksempel, at vi bruger 20 millioner kroner om året på lokaludvalg, der administrerer en masse små puljer, man kan sidde og søge. Lad os skrotte det, og så bruge det til noget, som er til gavn for hele foreningslivet, til gavn for idrætslivet. Brug det på nogle flere fodboldbaner for eksempel. Det samme også inden for mit eget udvalg, vi har brugt penge på at støtte e-sport. Det synes jeg ikke nødvendigvis er en kommunal opgave. Det kan lige så godt køre rent privat. Der er masser af penge i e-sport. Det bør vi ikke som kommuner blande os i. Til gengæld så skal vi blande os i, at der skal bygges nogle flere fodboldbaner og sådan noget. Fordi det er der ingen andre, der gør. Og det er der, vi har en rolle som politikere. Der skal en kultur og tage nogle flere upopulære beslutninger og skære nogle ting væk. Og så bruge nogle penge på det, der er kerneydelsen. Det er blandt andet fodboldbaner. Gymnastiksale, haller, svømmehaller og den slags ting. Super. Nu gør det sådan, at nu får Jacob ordet for anden gang. Det er fordi, det er ham, der er blevet disset mest af de andre. Right? Så vi ser, hvordan det fungerer. Hvis man disser de andre, så får de mere taler. Right? Ja, sådan der. Så det er en lidenhed, jeg får til at få. Årsagen er ligegyldigt. Jeg blev skudt i skole, at vi kun har fokus på fodbold. Det er ikke rigtigt. I budgetaftalen for indeværende år, der har vi fået sat penge af, eller fået lavet planer for 2 svømmehaller også. Og for os er det væsentligt, at hver gang vi laver nybyggeri af skoler, at vi så får tænkt idrætshaller ind. Ikke kun til fodbold. De frem til 2030, det kan lyde langt ud i fremtiden, men det er det over de næste 12 år, skal vi i København have bygget 14 nye skoler.
Og det er jo altafgørende, at der er idrætshaller til alle nye 14 skoler, så at der er idrætsfaciliteter, som også foreningslivet kan bruge efter skoletid. Og Jens Hansen nævnte rigtig mange ting, hvor man kunne spare penge. Jeg synes, pengene i København bliver klappet væk. Hvis der skal komme et konkret sted, hvor vi kunne finde anlægspenge, så bliver der brugt penge til gårdrenoveringer. Det er jo fint for dem, der bor omkring den pågældende gård. Men tænk, om vi brugte penge på idrætsfaciliteter, så endnu flere bliver glad af penge. Det er nok. Nej, det er ikke nok. Der er spørgsmål på scenen også. Det ved jeg godt. Det har vi lige nu. Du er fuldstændig helt lidt, og du lytter jo bare til, hvad foreningslivet siger. Spørgsmål? Mit spørgsmål er, at jeg hører, at alle de der gode ting, som man gør, det er jo en glæde hver gang, man der er overtrækket til at gøre Ole Petersen fra Højhuskabelvandet. Det er jo en glæde hver gang, at man kommer til de her sådan, valgmøder, som, som jo er glæde. Jeg tænker på alle de der gode ting, som vi gerne vil lave. Jer, der står deroppe i partierne, I har jo regeret i København i årevis. Hvorfor har I ikke gjort det indtil nu? Hvorfor er det først nu, vi skal gøre det? Og så står vi igen om 4 år og har den samme diskussion, og så er jeg ved at spørge, jamen, hvorfor har I så ikke gjort det? Men der er jo nogle konkrete grunde til det. Kan I ikke komme ind på realiteternes bane, og så komme ind og sige, hvad handler det her i virkeligheden om? Og det handler ganske enkelt om, at vi skal prioritere et område i forhold til nogle andre områder. Det vil sige, at der er noget af det andet, der ikke skal laves i Københavns Kommune, fordi der bliver jo ikke flere penge. Det har vi jo fået at vide i dag. Det er de samme penge, vi hele tiden skal bruge. Og så nævner Jens Christian Lytten, kommer med et godt forslag, tror han, om at afskifte lokaludvalget. Det er jo så min stilling, han vil have afskaffet, og det er jo fint nok. Jeg er klar til det alligevel. Men jeg vil alligevel spørge, de penge, der nu går til lokaludvalget, hvor lokaludvalget laver et kæmpe arbejde rundt i byen, for at inddrage borgere af alle mulige i forskellige projekter og sørge for at kvalitetssikre projekterne, så politikerne ikke får ørerne i maskinen, når de kommer ud til borgerne derude. Hvor mange idrætsfaciliteter kan man få for de penge? Det virker som om, man kan løse alle problemerne bare af den grund. Det kan man ikke. Det er småklatter, du snakker om der. Ole, Jens, får lige måske spørgsmål. Det er gerne afskaffe de puljer, som lokaludvalget de har. Jeg er ikke noget mod lokaludvalget i sig selv. Jeg synes, de gør et godt stykke arbejde i forhold til netop at høre borgerne omkring konkrete ting og sådan noget. Der er rigtig meget nyttefuldt, der kommer fra lokaludvalget. Men de puljer, man kan søge, der synes jeg bare, at pengene de kan bruges bedre. Det er cirka 20 millioner kroner om året. Det er rigtig nok. Det får man ikke mange svømmehaller for. Men det er trods alt 20 millioner kroner, vi ellers ikke vil have. Og det kunne man blandt andet bruge til at udskifte nogle fodboldbaner, så de kan blive til kunstgræsbaner. Så der er nogle penge at hente der, og der er mange andre steder i Københavns Kommune, hvor man også kan finde penge. Der er masser af nyttesløse integrationsprojekter, det, man også kunne kigge efter. Det er super. Det var lige lokalområdet. Det var lige lokalområdet. Ja. Herovre? Ja. Ja. Hej, jeg hedder Johan Thornberg. Jeg sidder i Kongens Enge i lokalvalg, men også i det konservative folkeparti. Jeg er faktisk fuldstændig enig med Jens Christian Lytten. Vi har sådan cirka 800.000 i Kongens Enghave lokalvalg, så vi bruger forskellige aktiviteter, der ikke særlig meget fokus på idræt, der ikke særlig meget fokus på foreningslivet. Den vil der meget fokus på alternative teater, på hyggeprojekter, og jeg er ikke enig, når du siger, at det er nogle små penge, fordi ja, det er det måske det hele i et stort projekt, men mange, altså hvis man bruger 10.000 kroner her og 10.000 kroner der, så er der altså prioritering om at prioritere noget andet. Super. Vi nåede lige den omkring lokalen lige nu. Der er spørgsmål til. Vi tager et par spørgsmål, og så går I ind og kigger bag. Okay? Spørg. Jeres spørgsmål var om foreningsidrætten efter vurderingen er bedre stillet end for 4 år siden. Det vil faktisk sige, det er den faktisk. Jeg skal lige sige, jeg hedder Peter Køller. Jeg kommer fra Stævnsted Basketball. Jeg sidder også i Folkeoplysningsudvalget og i Nørrebækkersråd. Faciliteterne er blevet en døgn bedre, og ingen tvivl om det, der skal fandme gøres noget ved det. Vi skal have svisken på disken og have nogen til at sige, at vi vil skulle bygge en hal eller et eller andet. Det kan vi snakke om bagefter, jeg har en god idé. Men jeg vil sige, at foreningsidrætten har faktisk fået flere penge undervejs. Jeg kan fortælle, altså det er nu indgået forlig, giver faktisk mulighed for, at man i stedet for 5 sociale partnerskaber nu åbner op, så der bliver 15 foreninger i de bydele med
med socialt udsatte børn og unge, som har mulighed for at ansætte en ressourceperson. Det er jo positivt. Jeg kan sige også, at folkeoplysningen, og det vil sige til børn og unge, har fået 9 millioner mere. Og her over årene har vi, de sidste 4 år, har vi rent faktisk formået at, det lyder ikke så pænt, men ved at Robin Hood overfor i forhold til voksen og aftenskolerne og stjæle penge der også. Så på nogle måder har vi fået det lidt bedre. Med hensyn til faciliteter, så skal der altså gøres noget. Vi kan ikke blive ved med at tale om det. Mit spørgsmål til udvalget her, eller panelet, er, når der kommer et konkret ting på bordet med at kunne bygge et eller andet om i eksisterende anlæg, eksempelvis Nørrebrohallen, hvis man kunne forestille sig, at man bygger den op i 5 etager, er det noget, man vil se positivt på oven i købet, hvis der var finansiering på det for en del af det? Det var da et helt konkret spørgsmål. Det er opfølgende et svar her. Vi tager lige meget et andet spørgsmål. Det er godt blive sjovt. Ja. Hvis jeg skal starte med at svare på, om man kan få lov at bygge i 5. etage, det kan man godt, hvis man den 21. november stemmer på de blå, fordi at Rød Blok, de har den der version mod byggehøjden. Så der kan jeg sige, at det kunne komme med et alt muligt virkelig godt forslag, men hvis du bygger det for højt, så får du simpelthen ikke lov til at få det. I forhold til det første lokaludvalg, nu ved jeg ikke, hvor du var fra, men jeg tænker, det lød ikke særlig, det var. Vi tager lige den med 5. sag. Med 5. sag? Ja, vi tager den med 5. sag. Det var bare, så bliver det nej, hvis der er et rødt flertal. Og dit point, det er bare en, man bare skal stemme på dig, ikke? Godt, ikke, der er masser af andre kandidater, der er liberale. Ja. Hvem var det? Det var Christian. Tak, Peter. Man skulle tusind tak for opbakningen. Det sætter jeg sgu stor pris på. Fordi nogle gange også, når vi sidder og forhandler de der budgetter, ikke? Det er jo sjældent det at være kulturborgmester og stå i front i forhold til at skulle levere en vare. Altså der får man jo ofte øje på alt det, der ikke er kommet med i et budget. Men når der så endelig bliver lavet nogle budgetter, der for alvor rykker, også historisk rykker og flytter nogle ting, så sætter jeg da stor pris på, at det så også bliver anerkendt. Det er jo også det, der motiverer ikke kun mig, tror jeg, men også andre til virkelig at kæmpe kampen. At man også med en gang imellem får et skulderklap, når man er med til at rykke. Jeg vil så sige, i forhold til det, du så spørger omkring faciliteter, Jens startede lige lidt kort på det. Hvis vi i fremtiden, for den samme ramme, I har fået det gennemgået, skal skabe mere, så er der kun et at gøre, og det er at finde de bedste og billigste kvadratmeter. Og det gør man, når vi udbygger de nye skoler, at man der får tænkt faciliteterne til fritidslivet også, at skolerne, det er også blive åbnet op, når eleverne er taget hjem, at der bliver adgang for foreningslivet, ikke kun i idrætshallen, men i virkeligheden på hovedparten af skolen, måske endda også få tænkt kulturlivet ind på skolen også, man for alvor får nogle samlingspunkter, når vi nu skal bygge de her 14 nye skoler i fremtiden. Det er der, vi skaber mange kvadratmeter for få penge. Vi tager lige SF herovre. Nu bliver der sagt noget om, at alle på venstrefløjen er imod byggerier. Det er jeg ikke helt enig i, for at sige det mildt. Men jeg synes, jeg er helt enig i, at man er nødt til at kigge på de kvadratmeter, der er, og finde på de løsninger, der ligesom giver bedst mening. Og hvis det er at bygge højden, så kigger man på at bygge højden. Så skal det selvfølgelig passe ind i et byliv. Men jeg synes, det er rigtig vigtigt, og kigge på, hvorfor er det, man har idræt? Hvorfor er det, idræt er en god ting? Hvorfor er det forening en god ting? For mig er det vigtigste, det er, at vi sikrer, at der børn og unge har et sted at have nogle fællesskaber og have nogle bevægelser. Og der synes jeg, at det er enormt vigtigt at tænke skolen ind med foreningerne. Fordi de frivillige rundt omkring, der har forskellige energier til at lægge i et af samarbejde. Nogle har gjort nogle fantastiske indsatser, som jeg har hørt om i dag, og andre de får det bare til at køre rundt, som det nu ser ud, hvilket også er helt fint. Og det skal man jo selvfølgelig udnytte og gøre det i et samarbejde, sådan at man ligesom får foreningerne med ind til at kvalificere skolens arbejde, til at kvalificere børn og unge, og også til at lokke flere ind, så de får et idrætsliv, der er rigtig godt hele vejen, og de får de fællesskaber, som de ligesom skal have. Og så selvfølgelig så skal vi have fundet nogle løsninger på de faciliteter. Jeg er ked af, at de blå, de scorer hele tiden, men det skal I tage af. Jeg synes ikke, der kommer nogle løsninger, det er små ting, der bliver foreslået, at man skulle løse i idrætsområdet med her. Der var et konkret spørgsmål, og det var, vi vil være positive i udvalget af borgerorganisationen, hvis der kommer forslag, hvor der også er ekstern finansiering med. Jeg har aldrig oplevet, at der ikke er blevet taget positivt imod
et hvilket som helst bortfald. Så til det er svaret klart ja. Det der altid er problemet, kan man skaffe en ekstern finansiering. Det er jo hovedproblemet. Hvad angår lokaludvalg, det har jeg slet ikke lyst til at kommentere, men det spiller en meget afgørende rolle for at gøre os på rådhuset klogere. Og til sidst, jeg tror, at på torsdag, der skal jeg stemme om det 23. budget for Københavns Kommune. Jeg tror, det er løgn. Jeg har altså ikke stemt ja til det, bare roligt. Hvis I skulle tro det, så var jeg jo rigtig bunden, ikke? Og det er et rimeligt godt budget for kultur- og fritidsområdet, der bliver stemt igennem her på torsdag. Der er nye ting, og der er også nye faciliteter på vej. Kampsportens hus, svømmehallen ude på Papirøen, jeg kunne fortsætte, ikke? Så. Hvis vi lige skal holde Jacob i live her, tror jeg, han skal have ordet nu. For os, der har siddet på rådhuset nogle år, så ved vi, at en af de store udfordringer, det er at skabe plads, som også både Peter siger, og som også Ole Pedersen fra Amager Øst Lokaludvalg kender temmelig godt. Vi er nødt til at være kreative i København, og der har vi behov for hinandens hjælp. På Ørestad Skole, der har vi lagt skolegården op på taget for at finde plads. Og derfor tænker jeg ud på Nørrebro, hvis man kunne bygge højden og få lagt nogle haller ind der, ville det være rigtig fint. I Nordhavn er der lagt en legeplads oven på taget af et parkeringshus. Jeg tror, vi er nødt til at tænke den tankegang. Og Ole Pedersen har været forkæmper for at Sundby Østerhallen, at der har vi tænkt sammen om, at der er butik i stueetagen og så en stor hal ovenpå. Sådan er vi nødt til at tænke for at få plads i København. Penge er ikke hele problemet. Jeg havde sagt, plads er nok et endnu større problem. Så vi er nødt til at tænke meget kreativt og sikre, at når vi bygger skoler, at alt plads, eventuelt også på taget, bliver brugt. Og når der bliver bygget, lavet lokalplaner, så skal vi hele tiden tænke på, var der nogle steder, hvor der kunne være plads, enten inde i huset eller oven på husene, hvor der kunne være plads til endnu mere idræt. Der er vi nødt til at hjælpe hinanden, for det er måske den allerstørste udfordring. Forleden dag, der spillede jeg fodbold på toppen af Little i Chaleur på en kunstbane, der ligger på toppen af det her supermarked. Det fungerer fantastisk. Yes. Et af de store problemer i København, det er jo, at vi stiller rigtig, rigtig mange krav til, når der er noget, der skal bygges. Og det gør jo, at idrætsfaciliteter bliver meget, meget dyrere, end de bliver i resten af Danmark. Og det er ikke kun noget at gøre med grundpris, det er også, fordi vi har et muligt ekstra krav. Og der tror jeg bare, at måske vi skal være lidt mindre MC i forhold til de krav, vi stiller, så vi kan få lidt mere for pengene. Også tænke på, om vi laver by for arkitekternes skyld, eller for dem, der bor i København. Og der gælder det så, at vi får nogle faciliteter, så kan det godt være, at vi ikke lever op til alle mulige mærkelige arkitektoniske krav. Men det vigtigste, det er da trods alt, at vi får nogle flere haller, nogle flere svømmehaller og sådan noget. Og så måske leve med, at det ikke er stjernearkitekter, der har tegnet det. Det er også sådan et valg, hvis vi skal ture og træffe. Og man kan godt få noget, som ikke er rædsler, men som lever op til visse arkitektoniske krav, som gør, at københavnerne har nogle flere idrætsfaciliteter. Det bliver der altså brug for, når byen vokser så meget, som den gør. Okay. Tak. Jamen, til den første kommentar i forhold til, at det handler om prioriteringer, det er jo fuldstændig rigtigt. Og der må jeg bare sige, at der er jeg oprigtigt træt af, at der altid bliver talt om fodbold op ved budgetforhandlingerne. Det er fodbold, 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 og det betyder bare, at bredden i idrætten, den lider rigtig meget. Og det er særligt i de socialt udsatte boligområder, hvor du ikke har en disse diversitet i de tilbud, du kan vælge mellem. Og der vil jeg bare sige, der vil Radikale Venstre meget gerne prioritere en meget større bredde i idrætten. Og så er det rigtigt, at det her budgetforlig, der er selvfølgelig lidt mere guf i for kultur- og idrætsområdet, der plejer at være. Man kan sige, at vi startede også på et meget lavt niveau, Carl Christian. Men det var selvfølgelig godt, du gik med i budgetforliget, så de røde de kunne få deres flertal denne her gang. Jeg tror, han er ikke fra ekstra til hele tiden. Nej, det må han gerne. Han vil gerne forsvare den her. Fordi det, der skete, det var, at det var fint, at der kom nogle flere penge til kultur- og idrætsområdet, men der kom jo 0 kroner til daginstitutioner og de små i vores skoler. Så det er jo også der, hvor prioriteten den er. Hvad er det, vi vil fokusere på? Og skal det ene bare være 100% på bekostning af det andet? Det mener jeg ikke. Og så ja tak til at bygge højere. Og Julie, for det sidste år, så tager vi lige et par spørgsmål. Ja, tusind tak. Først i forhold til det der med at bygge højere. Nu får jeg jo lidt skudt i skoene herovre, at vi røde partier overhovedet ikke kan bygge højt. Jeg kan huske, da jeg som ung politisk aktiv kæmpede for, at vi skulle bygge et rigtig højt hus på Nørrebro for at få en masse studieboliger. Der var der også en masse, der var rigtig sure over, at vi
som røde partier gerne vil bygge højt for at sikre billige boliger til alle. Så det er altså ikke rigtigt, at vi røde aldrig vil bygge højt. Men selvfølgelig skal vi passe på vores by, og det er også derfor, at vi sætter nogle krav, når der fx både skal bygges højt, og der skal bygges nyt. Jeg er sindssygt stolt af, at den arkitektpris i 2016 for det allerflotteste, fedeste byggeri i hele Danmark gik til en københavnsk folkeskole. Det er fandme da mega godt for København, og det betyder, at vi vægter vores arkitektur, vægter de omgivelser, vi er i, rigtig højt, og det hele skal ikke bare være billigt og beton. Godt, vi tager lige et par spørgsmål fra salen med. Ja, Jens Andersen, vi er jo se lige der ude i Vandløs. Nu har der været snart, men jeg sagde nej til det her med, at jeg synes ikke, vi har fået bedre forhold gennem de sidste 4 år. Og det gjorde jeg ikke ud fra så meget, der er universitetssyns på. Fordi der er sket noget, men jeg er enig med herren på Enhedslæsen om, at det store problem, det er efterslæbet. Jeg tror, det er 20 år siden, at vi fik opgjort, at vi manglede x-antal i forhold til bare at komme op på dansk gennemsnittet. Så det er efterslæbet, der i virkeligheden er. Det er ikke de 40.000 flere borgere, der ligesom gør den store forskel. Så havde vi bare fuldt op på efterslæbet, så havde vi faktisk været meget godt glæde. Når jeg siger nej til, at vi ikke har fået bedre forhold, så er det fordi, at man fra politisk hold faktisk afsætter midler til, at man går ind i folkeskolereformen, laver skole, sætter penge af til skoleforeningssamarbejde. Og det forsøger man så i den lokale klub virkelig at følge op på, og når man så kommer og virkelig har fået stablet foreningssamarbejde på benene og gerne vil i gang igen, så opdager man, at de penge, der var afsat, de er brugt per 1. marts. Og så kan man lige skrive, så er den sit død. Fordi så bliver samarbejde, så bliver kommunikation med skolerne osv. Og Søren Østergaard har lige lavet op i dag, der viser, at 1 ud af 4, der er gennem til et længerevarende skoleforløb, bliver optaget i en forening. Det må også gerne de udsatte børn osv. osv. Så jeg kan tage en personlig politisk prioritering i forhold til, at man afsætter så få penge til noget, der faktisk er succes. Nu er jeg lige kommentar på det. Jamen, tak for kommentarerne. Altså, jeg vil godt lige falde lidt tilbage til den her diskussion om, hvordan prioriterer vi grundlæggende, når vi forhandler de her budgetter. Jeg er fuldstændig enig med alle, der har sagt, at det her, det handler om at ramme bredt. Og derfor handler det ikke kun om fodbold, Tommy. Det gør det altså heller ikke, når vi forhandler ved budgettet, og hvis man kigger på resultatet. Så vil jeg bare lige sige, vi taler altså om svømmehal på Papirøen, vi taler om en ny svømmehal ude i Ørestad, vi taler om, at der kommer en idrætshal i forbindelse med skole, der kommer ude i Ørestad Syd derude, vi taler om en fuld idrætshal i Sydhavn, der kommer renovering af Svanemøllen, Ryparken, de 9 millioner til Folkeoplysningsforeningslivet i forhold til, måske er de helt sikre, hvor jeg får sagt det er rigtigt, partnerskaberne med foreningerne. Det her med, at foreningsguiderne kommer ud og sørger for, at vi faktisk får tiltrukket nogle af dem, der ikke selv kan finde vej til foreningslivet. Vi har et kæmpe bredt løft hele vejen igennem i det her budget, at der så også er blevet sat penge af til fodbold. Det er jo kun godt, men vi rammer der bredt, og jeg synes, vi forhandler bredt. Og diskussionen af, om foreningslivet har det bedre eller dårligere, der kan jeg jo kun sige, at i hvert fald har vi historisk prioriteret kultur- og fritidsområdet i de seneste 4 år. Og der kræver, og jeg synes faktisk også, der fra lands side er blevet sat ekstremt meget fokus på foreningsområdet. Hvordan gør vi? Alene at vi har fået samlet folk til et møde, som det her er ikke sket før. Altså vi rykker der på nogle af de helt store dagsordner. Vi har analysemateriale osv. osv., der viser, i hvilken vej vi skal rykke. Så det er jo kun at fortsætte det spor, for det sker ikke fra den ene dag til den anden. Hvis jeg skal have en kommentar, så tager vi et spørgsmål fra salen. Det er pianister, jeg repræsenterer. Ja, det var lige en kommentar til det her med den åbne skole, fordi jeg synes jo, det er forfærdeligt ærgerligt at høre, at sådan noget der finder sted. Fordi man ved jo også godt, at så snart man har frivillig med, så er der nødt til at blive ligesom understøttet på alle mulige tænkelige måder. Hvis man først oplever, at undervejs, at det dør, jamen så har man et stort problem. Fordi der er også masser af undersøgelser, der viser, at vi ikke er kommet i mål med bevægelse i folkeskolen overhovedet. Det var meningen, at man skulle bevæge sig 45 minutter om ugen, tror jeg det er. Om dagen. Og jeg kan sådan se, hvor meget jeg arbejder med ud i min 9. klasse.
jeg var ude og spille med tanke, det blev også foreningen. Der var det var faktisk stående, men det var på åben skole. Det er jo et eksempel, det er så Tårnby. Der var pensionisterne, det var dem, der stod for det, fordi de var alle sammen pensionister i deres forening, og det var selvfølgelig et selvstændigt problem. Men de kunne stille med 10 mennesker til en klasse, hvor hver hold havde det som en hjælper til her. Og det er jo en kæmpe måde at få folk ind på, og en af de elever, jeg har, der kommer fra nogle meget udsatte vilkår, jamen han var en af dem, der sagde, det her synes jeg faktisk er sjovt. Og jeg vil altså sige, at jeg har rådet ham til at dyrke idræt, siden han gik i 5. klasse. Hver eneste gang, der har han glemt sit idrætshold, det gjorde han hver eneste uge. Og hvis han ikke skal finde noget, betank, hvad som helst, at gå til og få skabt et fællesskab, det vil jo være fantastisk. Og det er det, åben skole kan, det er det, de skal kunne, og det er det, vi er så langt ved at have lykkes med. Så lige en enkelt kommentar til på åben skole, og det vil du kommentere, Jens. Ja. Godt, og så får du ordet. Det leger. Ja, det er rigtigt. Der er også afsat i budgettet penge til åben skole. Bum, det er det ene. Men det andet er, som allerede er i diskussionen her, I sidder jo her som hele mennesker, ikke? I er ikke bare foreningsmennesker, det vil være latterligt at antage det. I tænker på alle mulige andre ting. Det med, at der er børn, daginstitution, skoler osv. I har måske også nogle forældre, der bor på plejehjem, ikke? Og nogle af jer har måske endda social fantasi og social fællesskabslyst i forhold til dem, der har det sværest her i vores samfund. Vi afsætter penge til børn og unge i udsatte byområder, ikke? Men samtidig i det her budget har vi også sikret, at alle dem, der er nederst socialt i de udsatte byområder over hele byen, at de ikke bliver rigtig smadret. Det er der sat masser af, og det er en meget stor prioritering, også for Enhedslisten, vi har fået ind her. Så jeg ved godt, at vi snakker om idrætsfaciliteter og foreninger, men man bliver sørme også nødt til at se det sammen i det hele. For det er den samme kasse, vi åbenbart, eller sådan er det, skal finansiere det hele af. Og man skal prøve at tænke det sammen. Men der er penge til åben skole. Godt, vi har et spørgsmål fra salen. Ja, det er pianister, der repræsenterer fremtidens gymnastik i København, som er et netværk, der netop skal samle alle gymnastikforeninger på tværs af alle de ting, som vi nu rummer. Jeg vil bare vende tilbage til det, Søren siger, og sige, jamen, I har nævnt fodboldbaner rigtig mange gange. Du startede med at sige, at vi skal lave det kønsportering. Prøv at kigge på det panel, vi har heroppe i dag. Gymnastik rummer rigtig mange kvinder, så hvis man også bygger deciderede gymnastikfaciliteter, så laver man også flere kvindelige medlemmer. Jeg elsker fodboldbaner, synes det er fedt, man kan være ude på kunststofbanerne hele året rundt. Men tænk nu på, at vi også skal have nogle kvinder og nogle unge piger og nogle mænd i etnisk skrevet baggrund ind i idræts- og foreningslivet. Yes, du kan komme med. Ja, det var egentlig det, jeg ville sige. Altså, det har du virkelig ret i. Og det er derfor, vi bliver nødt til, hver gang vi træffer beslutninger omkring på sportsområdet og omkring faciliteter, at tænke på, hvilke faciliteter kan også få piger og kvinder med i det. Fordi der mangler springcenter her i København, der er ikke nogen, som jeg kan forstå. Og det er et problem, fordi vi ved, at det kan tiltrække rigtig mange piger. Og jeg kan også forestille mig, at det kan tiltrække rigtig mange med en etnisk baggrund, som vi også har problemer med at tiltrække, fordi at det ikke handler om berøring. Og så kunne vi tale kønsopdelt svømning og sådan noget, men det ved jeg ikke om vi skal diskutere det her. Men jeg synes, det er fantastisk, at man vil tænke på, hvordan man kan få flere piger ind i sport, selvom det måske ikke er så værdipolitisk en populær ting at sige, at vi skal have noget sport, som piger bedre kan lide end drenge osv. Men jeg synes, det er virkelig, virkelig, virkelig fokus på det. Jens Christian? Jeg vil gerne. Nå, ja. Må du ikke svare, hvordan? Altså, jeg vil gerne... Hvordan? Jeg kan godt høre, at du er klogere end Jeg er ikke klogere end jer, det tror jeg ikke. Jeg er heller ikke klogere end jer derude, og derfor vil jeg gerne i samarbejde... Derfor vil jeg gerne i samarbejde med jer derude lave en ligestillingspolitik inden for sport. Hjælpe med at lave kurser på kommunen, til at lave kurser til, hvordan frivillige kan være med til at styrke det her arbejde med sport og bedre kønsfordeling. Så det er ikke, altså jeg har ikke svaret på det hele, og nu ved jeg, at det laver nogle små bemærkninger og sådan noget. For mig handler det ikke om, at jeg skal finde på alle ting. For mig handler det om, at jeg er i samarbejde med jer, og jeg skal finde på de bedste løsninger. Jeg synes, jeg tror bare, det er det der spillet her, man bliver stukket lidt til. Det tror jeg, du kan vente dig til. Jens Christian? Nå, jeg har til en løsning på det. Fedt! Du har ikke behov for at lide det.
Vi kan sælge, og hvis sælge folk er synes på Nørrebro, så har vi finansiering til at lave et gymnastikhus for jer. Og det er jo sådan noget med at ture og træffe en upopulær beslutning, ture og prioritere det ene frem for det andet. Og jeg vil bare hellere støtte foreningsliv og idræt, blandt også gymnastik, fordi det er rigtig godt, det er alt. Det er rigtig godt, fodbold løber tit med alt opmærksomhed. Det er fordi de fleste mennesker interesserer sig for fodbold. Fordi det er mere. De fleste mennesker kan forholde sig til fodbold, de lidt mindre sportsmænd, de bliver tit overhørt. Og der har vi jo et ansvar som politikere at sørge for, at det ikke kun er fodboldbærer. Det er sådan set enig. Og jeg synes heller ikke, at det kun er fodbold, der bliver prioriteret. Men vi har mulighed for at finansiere det, hvis vi tør, og hvis vi tør at bruge de muligheder, vi har, blandt andet ved at sælge folks hus. Det kan skabe rigeligt med finansiering til at bygge et gymnastikhus. Nå, nu er det dig. Skal vi sælge folks hus? Det er en smule drastisk, men altså, jeg er med på, at lad os kigge endelig på finansieringsmuligheder, og det skal vi altid gøre, vi skal altid prioritere. Vi skal også prioritere, selvfølgelig. Jeg er nok ikke lige fortaler for at sælge folkets hus, det må jeg nok bare være ærlig at sige. Men i forhold til det her med kvinder og idræt, nej, jeg tror ikke, der er nogen af os, der står her og siger, at vi ved alt om det hele, og vi vil alle sammen rigtig gerne lytte. Men jeg synes også, at vi som politikere skal give jer en retning for, hvad det er, vi mener, hvad vi tror er den rigtige vej at gå. Jeg må nok skuffe nogle af jer. Jeg er mega fodboldpige selv, så jeg elsker også fodboldbanerne. Men det vi også skal huske, og som faktisk var en pointe, jeg fik med nede fra den workshop, vi havde tidligere, det er et, det er selvfølgelig de idrætsgrene tilbyder, men det er lige så meget de faciliteter, der er omkring det. Der var en sindssygt god pointe om det her med, jamen, hvis man tager stereotypen, så vil mændene gerne have et sted, hvor de kan have en fadøl, og så kan de sidde og hygge der, og så er det sådan set relativt ligegyldigt, hvad der er på væggen og hvad der er rundt omkring dem. Til gengæld så er der bare mange kvinder, der synes, at hvis de skal sidde efter de har trænet, så må der altså godt være nogle gode sofaer, der må godt være mulighed for at få en god kop kaffe, mulighed for et tekøkken og nogle af de her ting. Så selvfølgelig er det de idrætsgrene, vi udbyder, men det er altså også i rigtig høj grad de faciliteter, der er omkring idrætsudbyderne. Yes. Jeg synes, det er et rigtig relevant spørgsmål, hvordan får vi piger og kvinder engageret, og også etniske minoriteter. Men jeg kunne godt tænke mig at spille bolden tilbage, fordi jeg synes ikke, at det er en opgave for folk på Rådhuset at bestemme, hvilke idrætsgrene der skal være i København. Jeg synes, at det skal være sådan, at vi på Rådhuset stiller idrætsfaciliteter til rådighed, og så er det foreningslivet, der tager stilling til, når man booker lokalerne og holder os i ørerne på, at man har de rigtige faciliteter. Så jeg synes, at vi som foreninger skal have den forventning til Rådhuset og stille krav til de faciliteter, de har behov for. Og så tænker jeg, at foreningslivet, der skal fylde rammerne ud. Det skal ikke være politikere eller byråkrater. Men jeg mener, at de her politikere, I laver politiske retninger, at der ikke er noget normativt i det, I laver. I forhold til, hvis I kan se, at der er en udfordring i, at der er langt færre kvinder end mænd, der dyrker idræt i København, gør man så ikke lave prioriteringer i forhold til det. I kan se, hvor forsamlingen her, der kommer ikke til at ske meget, tænker jeg. Der er rigtig mange mænd, der sidder og tager beslutninger. Er det ikke sådan, at I nødt til at træffe nogle beslutninger om, hvad I gerne vil? Yes, altså det, der er styrende for mit politiske virke og den konservative gruppe, det er, at det skal være efterspørgselsdrevet. Det skal ikke være sådan, at vi skal, gå ud og bestemme, hvad det er for nogle idrætsfaciliteter, der skal være, men det er det, der bliver efterspurgt. Og derfor er det simpelthen bogstaveligt, at vi er borgerrepræsentanter. Vi er ikke rådhusrepræsentanter eller kommunerepræsentanter. Så når vi har nogle efterspørgsel efter, at der mangler nogle bestemte typer faciliteter, så det er det, vi skal prioritere som politikere. Men det er ikke sådan, at vi, jeg ser det ikke sådan, at vi skal gå ind og både planlægge en bestemt type facilitet for at fremme en bestemt idræt. Hvis der er en bestemt idrætsgren, der kommer og siger, at man ønsker faciliteter, så må vi jo se, om ikke vi kan facilitere det for rådhuset. Vi skal lige sikre, at Kaj Fæstermann overlever valgkampen, så er det lige kort og lige. Det er kun for at sige, at der er bygget rigtig mange idrætsfaciliteter, som er målrettet det, der er typisk drenge, mandesport. Det er altså ikke gjort til kvinderne, og det er bare sådan, at man er nødt til at bygge en anelse anderledes. Man er nødt til at sørge for, at der er et omklædningsrum. Der er noget facilitetmæssigt, der er helt nødvendigt for, at pigerne føler sig tiltrukket af de her idrætsfaciliteter. Og derfor er vi nødt til at blande os. Ja.
Ja. Godt, vi tager lige et spørgsmål fra salen. Jeg hedder Jørgen Frøgeborg, kommer fra Boldklubben Fjord, som i parentes bemærket er en af Danmarks største fodboldklubber, fordi vi har over 2.000 medlemmer. Så har vi også en lille niche i klubben, og det er den, jeg vil tale lidt for. Det er, vi er nogle gamle grupper på mellem 70 og 88, der spiller floorball over i Idrætshuset. Og der vil bare sige, at det undrer mig, at vi ikke har snakket en kæft om, hvad kan man gøre for de gamle, og få dem til at blive givet i stedet for at komme på hospitalet. Og jeg skulle også helt til at sige, at vi tilhører altså en generation 68, som ikke gider at gå i aktivitetscenter og den slags ting. Vi vil helst være i en klub, hvor der er børn, hvor der er medlemmer fra 5 år selv, der er op til 50 år. Og jeg synes, I skal også tænke på de gamle. Og så hvis der endelig er, så vil jeg sige, at jeg synes, man skal bygge faciliteter, der kan bruges til alt. Og så vil vi få et springhus et andet sted. Tak. Ja, vi har hukket til Brugge. Vi tager en lille hænge her. Der er et spørgsmål til her, hvis jeg samler lige op på det. Kan vi lige få et flow her derovre? Det er jo rigtig skønt at høre jer alle sammen tale os efter munden. Og det er rigtig skønt at høre konservative sige, at I skal blive for, hvad I vil have. Vi giver rammerne, så flytter I imod. Hvis I giver os en ramme til et lille bitte, bitte billede, så kan man ikke lave alt muligt. Vi har snakket om det rigtig mange gange. Multihaller, det er så fint. Det er bare ikke særlig fint. Og mange af os har bare snakket om, multihaller er godt for ikke særlig meget. Rigtig mange idrætsfan kan bruge dem til ikke særlig meget. Vi er nødt til at have nogen, der er dedikeret til noget. Så siger du, der bliver bygget rigtig meget i København. Det er bare rigtig dejligt at høre. I 96, det er 20 år siden, blev der bygget det i byen. Siden da er der ikke blevet bygget nogen reel gymnastikfacilitet i København. Siden 96 har vi bedt om at blive bygget noget, der er lavet gymnastik, til springgymnastik, til bredegymnastik, hvor vi har andet end 20x40 kvadratmeter at være på. Vi har bedt om, at vi bygget noget, hvor vi har en springgrav, hvor vi har mulighed for rigtigt at lave noget. Det behøver ikke at kæmpe stort. Der er ikke blevet bygget noget, så at vi bare skal spørge, er jo helt latterligt, og det må simpelthen altså, omformuleres. Vi har spurgt i 20 år, og der er ikke kommet nogen. Vi er rigtig, rigtig mange. Vi har så få gymnasier, vi har i forhold til hele landet. Det kan ikke passe, at man ikke kan prioritere en idræt, som er motorisk grundlæggende for alt fremadrettet. Det er, at alting starter i gymnastikken, så kan man gå ud og lave alt muligt andet bagefter. I må prioritere det lidt. Og lad være med at stå og lyve op. Det klæder ikke nogen. Og der er bare jo en lille idræt, ikke? Godt, vi tager lige spørgsmål til. Det er ikke mig spørgsmål, bare sige en kommentar. Det er jo ikke det. Ja, det er ikke det. Det er jo Folkepartiets skyld, at der ikke er bygget gymnastik. Nej. Altså, det er vi altså ikke magten. Hey, det er bare det, vi skal gøre. Hey, det er ja, men det var egentlig lige til at følge op i forhold til facilitetsdelen. Jeg har stor respekt for, at der kommer nogle facilitere. Michael Valde IF og med fokus på gymnastik. Jeg må bare konstatere i hvert fald, at når jeg kigger ud i Valdeområdet, så er der sket rigtig meget prioritering i forhold til opgradering på skolerne og skoleidrætsanlægget. Men hvor er det, det går galt henne, når vi så ikke har nogen som helst gymnastikredskaber inde i de her faciliteter? Og at de her faciliteter er bygget uden nogen som helst mulighed for at placere dem derinde bagefter. Vi har udbygget Løbbo skole for et par år siden. Der kan ikke være nogen redskaber. Vi har udbygget ISDVD-skole. Der er ikke, der kan man sige, lille bitte redskabsprog. Der går et eller andet galt, så hvor er det, går galt henne? Og så vil jeg bare sige tak til Kultur Valby eller Syd for at invitere til det nye skolebyggeri nede på hjørnet og nede for at inddrage foreningerne tidligt i planlægningsforløbet. Men hvor er det gået galt hen historisk? Ja, du skal bare sige, hvordan kan vi sikre, at tingene hænger lidt bedre sammen, så vi ikke kommer rundt på hovedet op i ryggen, når vi laver brug af de her millioner? Det må hjælpe, vi ved, at der er der, der er længere.
Altså det er meget sjovt, at du nævner det med en bygmandhal, hvor der ikke er plads til redskaber. Ude hvis man tager sådan noget som Bella og Sømand, der har selv spillet vandpolo. De her vandpolerne, de kan ikke rigtig komme ind under trappen, hvor de skal stå uden, når man ridser hele vejen ind i vinden. Jeg tror, det går galt, det er, at der er nogle politikere, der ligesom ikke tør indrømme, at de et eller andet sted skal administrere og sørge for, at det er at fungere og få det til at fungere bedre. De skal have et eller andet prestigeprojekt. Og jeg tror, det er der, det går galt, at man har nogle projekter, som mere bliver sådan et personligt projekt, end det bliver at lytte og inddrage dem, der faktisk bruger de her halve, eller skal bruge dem, og som de tiltænkte. Jeg tror, det er der, det virkelig går af, fordi der er nogen, der skal kunne komme og sige, hver 4 år typisk, at se, hvad jeg har fået igennem, og se, hvad jeg har gjort. I stedet for at være sådan lidt mere tilbage, så kan man sige, jeg havde administreret det her, og jeg har faktisk lyttet til det, I ville have. Og det vil sige, du synes ikke, at din kollega er dygtig nok? Jamen, jeg vil sige, at Heidi Bang er rigtig dygtig. Heidi Bang er en person, og det skal man altså også lige huske. Man skal huske, der er 560 derinde, der er 14 blå. Altså, man skal bare lige huske, hvordan fordelingen er en for en. Så jeg kan tage stå på mål for meget, men Heidi gør, hvad hun kan, og hun er virkelig dygtig. Godt. Du får ud af det. Ja. Ja, så vil jeg da starte med at sige, at jeg vil ikke love, at du bliver bygget i gymnastik her. Fordi jeg synes, det vil være utroværdigt at love, fordi jeg kender ikke de præcise prioriteringer. Fordi det, jeg også hører nu her, det er, hver forening har deres prioriteringer. Om det så er fodbold, eller om det er gymnastik, eller om det er floorball, eller om hvilken som helst anden. Der er enormt mange ting, der er rigtig vigtige. Så det er jo det, der man skal prøve at navigere i, når man får alting ind, og så vælge den, der er den bedst mulige at løse. Men noget af det, jeg synes, vi skal bruge idrætten til, det er, at vi har en kæmpe forskel på vores by. Vi har en kæmpe forskel på, hvor gammel man bliver i Bispebjerg og forhold til Østerbro. Og den forskel, den er et kæmpe problem, som vi blandt andet kan bruge idrætten til og sikre, at også ældre har lov mulighed for at komme ind i de faciliteter og lave de ting, de gerne vil. Men også, at det hele vejen ned fra ungdommen, at børnene er kontanthjælpsmodtagere, også har råd til at komme ind i foreningerne, også har mulighed for at være med, og foreningerne bliver understøttet i til at gøre, hvad de kan. Nogle kan gøre meget, nogle kan ikke gøre så meget, men alle skal understøttes til bare at hjælpe en lille smule, for at vi får udlignet den her forskel. Og så er muligheden til at finansieringsforslaget, for det er jo jeg også snakke lidt om. Og det er, at vi har jo tidligere foreslået, at vi er villige til at sætte skatten lidt op. For at kunne være indstillet på, at nogle af de ting, vi gerne vil, nogle af de ting, vi gerne vil med minimumsnummeringer, nogle af de ting, vi gerne vil med investeringer, det koster penge. Og det er ikke fordi, noget af de behøver at være mange penge, men nogle af de ting, man er nødt til at være erkendt og sige, jamen altså, det kunne være at betale mere for alle. Det var meget sjovt, at Liberale Alliance reagerer med det samme. Jeg tror, vi har altid med betalt, hvad jeg gerne vil sige, så vi overgør det lige. Godt. Jeg skal lige høre en gang her. Når I nu træffer, når I prioriterer, det er også noget, du siger, Kasper. Har I mod på at lave for eksempel de prioriteringer, der handler om for eksempel gymnastik? Jeg har ingenting med gymnastik at gøre, skal jeg sige. Jeg har ikke betalt for noget her. Som jo langt hen ad vejen er en idræt, hvor der er en overgangsstation af piger. Vi kan se, at tallene tyder på, at der er langt færre piger i København, der er foreningsaktive. Har I mod på at træffe nogle prioriterier, der faktisk understøtter nogle af de her projekter, I også kan se andre steder? For eksempel, at pigerne langt hen ad vejen jo har langt større mistrivsel end drenge. Er der en sammenhæng med at dyrke gymnastik, skole osv.? Har I mod på at træffe nogle politiske prioriterier, der faktisk tager udgangspunkt i det, vi faktisk ved omkring børn og unge? Ja. Jeg synes, der skal være gode faciliteter til alle idrætsgrene. Og jeg synes, man skal passe på med at trække alle mulige andre dagsordner ned over. Altså, grunden til, at man dyrker idræt, det er jo fordi, man først og fremmest synes, at det er noget, man brænder for. Det er noget, man ikke kan undvære. Det er jo ikke fordi, man skal lave integration eller alle mulige andre ting. Det er noget, der kommer til efterfølgende. Så jeg synes, hovedformålet det må være, at man får nogle gode faciliteter til alle idrætsgrene. Og selvfølgelig skal vi have det, fordi vi er landets hovedstad, vi er landets største by. Så selvfølgelig skal der også være nogle faciliteter til dem, der dyrker gymnastik. Det er jo kun rimeligt, at der er det i så stor en by som København. Jeg synes, det er mere det, man skal se, end alle mulige andre dagsordener. Det er først og fremmest, fordi man kan lige dyrke idræt med dyrke idræt. Men Jens Christian, så du godt hovedet på søvn her, fordi det er jo fuldstændig samme udfordring i forhold til, når skoleforvaltningen og kulturforvaltningen ikke snakker sammen. Vi ved jo, at det her, når man dyrker idræt, har positiv impact på ens læringsudbytte. Vi ved, at det har stor betydning i forhold til trivsel. Tingene arbejder jo i høj grad sammen. Altså tør ikke lave nogle prioriteringer, som egentlig står ude på søvn i forhold til, hvad vi godt ved, der virker. Jeg tror, der er rigtig mange af de forening, som siger, at når vi kommer ud på skolerne, så er der rigtig mange skoleledere, der siger, at vi har mange andre dagsordner.
Ikke? Har I mod på egentlig også at bruge skolerne? Nu vil jeg gerne være faciliteret på skolerne. Har I mod på også at sige, i forhold til skolerne, hører I en vigtig indgang til foreningslivet? Nu har jeg lige fuglen, så jeg kan bare tage det ud. Ja, selvfølgelig, og vi skal jo også tænke ind på en langt tidligere tidspunkt. Nu bliver nævnt, at det der med, at vi laver en halv, hvor der så ikke er mulighed for at lave alle former for idræt, men relativt nemt kunne have gjort det. Det gælder om, at I vil få foreningslivet ind på et tidligt tidspunkt. Fordi jeg tror ikke, det er mange af os heroppe, der for eksempel dyrker gymnastik og ved, hvad der skal til for, at en halv også fungerer i forhold til det. Så derfor gælder det om, at vi får inddraget jer på et tidligere tidspunkt, og også sørge for, at vi får udnyttet skolerne bedre, end vi gør i dag, sådan at døren ikke bare bliver låst kl. 16. Der er sket rigtig meget på det område, men jeg er helt sikker på, at man kan gøre endnu mere, sådan vi får brugt kvadratmeterne mest muligt. Og så skal vi også sørge for, at når der er nogen, der gerne vil ind i foreningslivet, så nytter det ikke noget, at blive mødt med en venteliste. Og så er vi tilbage ved spørgsmålet om faciliteter igen. Og naturligvis skal der være redskabstruk. Og jeg tror også, at det er vanvittigt at sige det gymnastik. Måske skal jeg også bare blive god til at sige, hvad man får ud af at lave gymnastik. Jens, du har stået under hånden. Ja. Det er nogle gode spørgsmål, eller gode problemstillinger, det her. Først denne her med de unge og de ældre, det synes jeg er en glemrende idé. Ja. Men jeg kunne være fræk og spille dem tilbage til jer foreningsfolk. Og sige, det er jo rigtig en sag for folkeoplysningsudvalget, det her, ikke? Fordi der kan man jo gå ind med de midler, man har. Og man kan henvende sig til kultur- og fritidsudvalget og borgerstationen og sige, halløj, altså nu er det op til 25 år unge, børn og unge, ikke, får tilskud i foreningerne. Skal der så tilskud, skal de præmieres de foreninger, der laver hele livsforeninger, hvor man også er ældre med. Altså, for det udgangspunkt, snittet er jo i dag, at det er børn og unge, vi fokuserer på i virkeligheden. Med tilskud, udover lokale tilskud, ikke, ved siden af. Så det synes jeg egentlig, man skulle tage op i folkeoplysningsudvalget, og så banke videre til også i kultur- og fritidsudvalget. Det er samme, hvad angår, hvis man skal lave en anden drejning i forhold til piger, i forhold til kvinder, omkring hvad det er for nogle faciliteter, man skal tænke ind sammenhængende i byen, når man udbygger, ikke? Og der synes jeg, det er jo sådan i virkelighedens verden, at nu sidder I sammen her og kan være enige om noget, ikke? Og når I går ud til hver jeres forening, så er det hver jeres forenings tag, I primært tænker på. Og der er så selvfølgelig modsætninger, vi har hørt meget om fodbold, og der kommer flere fodboldbaner, det ligger også i budgetaftalen. Og det er fint, for der er mange på dem. Men det kræver altså også, at I, og det vil nok være folkeoplysningsudvalget, for det er jo der, I repræsenterer i virkeligheden, både at bestyre nogle penge, og har direkte adgang i virkeligheden til politikerne. Så jeg skal ikke gøre mig klog på, om det er en gymnastikhal, og hvordan den præcis skal se ud, eller hvor mange der skal laves, eller om det er nogle af de nye skolehaller i forbindelse med skolerne, der skal indrettes på en særlig måde. Det er jeg ikke klog nok til. Der trænger jeg til inspiration, og jeg vil glæde lytte til de forslag, der kommer. Det er super en invitation her, Julie og Matthew bagefter. Tak. Jamen, først bliver der også sagt over Liberale Alliance, at meget af det her handler om prestigeprojekter. Jeg må også bare være ærlig at sige, det er et fandme dårligt prestigeprojekt, hvis redskaberne ikke kan være der. Så derfor så tror jeg køber overhovedet ikke argumentet om, at man har behov for at bygge prestigeprojekter. Det er derfor, det ikke bliver gjort dårligt. Jeg må bare være ærlig at sige, at vi skal, så forvaltning skal være meget bedre til at være jer med på råd fra start af, fordi det er de færreste, der ved, at jamen, hvor høj skal den her lige være, og hvad det er. Og det er jo blandt andet nogle af de krav, vi skal sætte som kommune, og derfor er det blandt andet vigtigt at stille krav til bygherrerne, at de skal have jer med hele vejen, så jeres ting kan være der. Og så må jeg sige, i forhold til skolerne, det var jo en af de her helt fantastiske drømme, der var for Socialdemokratiet med folkeskolereformen. Vi kan diskutere implementering og sådan noget, det synes jeg ikke, vi skal gøre nu. Men en af de drømme, der var, det var jo lige præcis at få idrætsforeningerne ind i folkeskolen, få bygget bro mellem de børn, som jo går i folkeskole, det kan vi relativt nemt sikre, og bygge bro derfra og videre ind til foreningslivet. Så ja, vi skal sætte rigtig høje krav til folkeskolerne, og jeg er så ked af det, venner, vi bliver også nødt til at sætte nogle krav til jer. Jeg er ret sikker på, at I gerne vil være med, når det kommer til folkeskolerne. Jeg var sådan, at på landsplan 6% af alle initiativer til åben skole bliver taget fra skolen, resten bliver taget fra foreningen. Vi er rigtig glade for jer. Nu springer vi lige lidt mellem nogle forskellige spørgsmål. Jeg vil bare lige hurtigt sige, at jeg kan ikke love, at jeg kan få gennemført, at vi bygger i Springstrænder, men jeg kan love, at jeg vil gøre alt for at kæmpe for det. Og når vi så skal bygge den, så handler det ikke om at finde den billigste kortsigtede løsning.
så handler det om at finde en langsigtet løsning, selvom det måske er dyrere på kort sigt, men det skal være noget, der holder i fremtiden, og noget, der er bæredygtigt for vores klode. Og jeg vil bare sige, at vi bliver nødt til at se de her tal, der er, og der ved vi bare, at hvis vi laver et springcenter, hvis vi følger statistikkerne, så vil der formentlig være flere kvinder og piger, der dyrker idræt. Og vi ved, at når man laver kønsopdelt svømning, så er der flere andre etniske piger, der kommer ud og svømmer. Det er skridt på vejen, og det bliver vi nødt til. Okay, Christian, har du en kommentar til det? Jeg har i hvert fald en kommentar til det første. Og der tror jeg, jeg taler på alles vegne. Også os, der har været i politik mange år og ved, hvordan man forhandler de her ting. Der er ikke noget, der er nemmere. Vi er alle sammen enige, at vi vil både kæmpe og arbejde og love for at få de ting, vi nu står og siger her. Og det er jo også et springcenter. Det er jo også lige præcis trampolinen og alle de her ting. Fordi der er så stort behov for det. Men i sidste ende, så Ole, du er jo den, der i salen jo præcis har sagt det. Hvad er det så, der ikke skal være? Og det er jo sådan, prioriteringer er i politik. Jeg kan kun sige, det er gået en rigtig retning de sidste 4 år. Der er blevet prioriteret benhårdt på det her, og det har været skiftende politiske flertal, som jeg i Dansk Folkeparti har været med i hver gang. Men jeg vil så sige, det der har været allervigtigst for mig, det er samarbejdet med Åben Skole. Det har været en benhård prioritering alle årene igennem, og det er som Jens sagde, det er også lykkedes lige at få det med på et hængende hår igen i den budgetaftale, vi har indgået her. Vi kan se, at når vi afsætter ganske få midler, så er det faktisk med til, at folk bliver glade for at gå i skole, en bragende succes, og vi kan endda se, at på trods af længere skoletid og alt muligt andet, så kunne vi se, at procenten for foreningsaktive i København faktisk var gået op i modsætning til de fleste andre steder ude i landet. Så vi kan et eller andet ekstra her i København ved at rykke på det her område. Tilfældet flere måder? Ja, det kan jeg love dig for, og det er jo også derfor, at jeg bare er tilbage til at sige, vi kan alle sammen drømme, når det kommer til stykket, hvilke politikere og hvilke politiske partier har leveret varen her. Det er ikke drømmene, der gør forskellen. Det er jo pengene, der bliver leveret til de konkrete ting i forhandlinger. Godt, vi har nogle spørgsmål for salen. Nu er der et kvarter tilbage til os alle sammen. Kvarter tilbage. Hej. Katrine Nørskov, Københavns Trampolinklub, og jeg repræsenterer også Lidkommens faciliteter. Tusind tak, Karl Christian, for at høre springcenter. Det glæder jeg mig til. Fordi det rammer lidt ind i noget af det, som jeg synes, vi ikke har fået adresseret i dag. Men jeg bliver nødt til at sige en kommentar først. Mads, som vi hørte tidligere, Mads, som er fritidschef ude på Grønne Nordsiden, han sagde, hvis politikerne siger hop, så hopper vi. Det er bare et spørgsmål om, hvor højt. Og så var jeg lige ved at sige til ham, du kan bare komme ned i hallen. Så skal jeg nok vise dig, fordi der er jo også præcis den der figur i springgymnast eller i trampolinidrætten, der hedder, at man hopper op, og så laver man et 360 graders vy. Og et af de 360 graders vy, det handler jo ikke bare om, at I sidder og mundhugges om, at det skal være kunstgræsplaner, og hvor de skal være henne. Men jeg synes, der er en ting, vi ikke har snakket om i dag. Og det var det der med, der hedder, jeg ved ikke, hvor meget jeg kan gøre ved det, men jeg synes, I skal adressere det, fordi ellers så sidder vi her igen lige om lidt til en anden god konference. Og spørgsmålet går på, hvordan får vi sikret, at vi får den der demografiregulering ind i det der budgettænkning, ind i forbruget, fordi vi vil jo egentlig utrolig gerne adressere alle de her behov, altså sådan dybest set kunne jeg jo sådan helt upolitisk, og i hvert fald vil jeg få tæsk af min egen bestyrelse, hvis jeg siger, jeg er sådan set ligeglad med, hvad de børn, unge, gamle gør, bare de dyrker en eller anden form for idræt. Bare der kan være en eller anden form for samarbejde mellem forvaltningerne om sundhed, børn og unge skole, åben skole, whatever. Spørgsmålet er, jamen, hvad skal vi gøre ved de her tårtende lange ventelister, hvis ikke vi får flere penge ind i området? Super, godt. Politiker, det er skrevet, du kan sige noget flere. Jamen, demografiregulering er sådan set ikke interessant i sig selv. Det er, vi kan gøre det allerede nu med at prioritere flere penge til det område,
og så prioriterer vi alle noget fra. Vi kan, må også spørge os selv, om vi i København skal bruge penge på f.eks. Tour de France og EM i fodbold og den slags ting. Det er jo noget, vi har valgt indtil videre. Der kan man også se, hvor meget giver det egentlig til foreningslivet, det der. Det kan man i hvert fald godt kritisk spørge sig selv til, om det er noget, man prioriterer. Det har vi gjort indtil videre, og alle partier har stemt for. Men det er jo et sted, hvis man vil, hvor man kunne finde nogle penge. Og det er jo vores opgave også at ture og prioritere det der. Jeg vil lige give fat i noget, som Jens Kjær sagde, det der med, at man kunne lave tilskud sådan, at det fremmer nogle bestemte ting, f.eks. at man tager flere ældre ind, men det kan også være i forhold til integration og sådan noget. Jeg tror, man skal være meget varsom med at lave sådan et puljetyreni, hvor vi fra politisk side af bestemmer, hvad foreningerne skal lave. Hvis man vil lave idræt for ældre ude i foreningen, så skal det være, fordi man ikke kan lade være med det, og fordi man synes, det giver noget værdi, og fordi det er sjovt, og fordi det er noget, der ligger i foreningens DNA. Det skal ikke være noget, man laver, fordi man så får man nogle ekstra penge for det, fordi så kommer der ikke noget godt ud af det. Så vi skal lige træde et skridt tilbage og lade være med, at det skal ikke være på den måde, som vi siger hop, så hopper folk, fordi så er der nogle ekstra penge at hoppe op efter. Vi skal være op til foreninger at bestemme, hvordan man bruger pengene, og de skal lave det, som de kan finde ud af. Hvis Christian, jeg tror, det er meget flot for jer, der gør det for pengenes skyld, det skal være helt ærligt. Nå, men der er nogle politikere, der gerne vil have, at det var på den måde. Jamen, der må bare sige, det var ikke sådan, jeg hørte Jens Kjær sige det overhovedet. Ikke? Det var lidt en italesættelse. Jeg vil sige, at, at Jens Kjær er inde på noget, der er rigtigt, og jeg synes det også i modsætning til konservative, at selvfølgelig må man da som politiker have nogle visioner for, hvad for noget idræt og hvilken vej foreningslivet gerne skulle gå osv. Det er jo en samtale, vi har hele tiden, hvor vi ud af respekt for hinanden snakker sammen om, hvad det er, vi kan finde ud af. Det synes jeg er helt i orden. Til gengæld så er jeg også glad for at høre Enhedslisten love, at de ikke vil se på nogle nybyggerier, uden at man også ser på at bygge lethaller og alt muligt principielt. Det er første gang, jeg har hørt jer sige det. Det har I ikke sagt i budgetforhandlingerne, så det lover nok meget godt. Til gengæld har Dansk Folkeparti heller aldrig nogensinde snakket ligestilling i idrætten, men det er da også rigtig godt at høre om nu, fordi det er ellers noget, som Radikale og SF og sådan nogle sidder og kæmper for. Så vi er selvfølgelig meget positive for det, også i forhold til bred. Ja, men det er jo svært. Det er jo oppe i bakke, når man sidder og forhandler med sådan nogle som Dansk Folkeparti. Og så vil jeg bare sige, i forhold til det, vi snakker om igen med bredden i idrætten, hvis man kigger på det her budget, der er en kæmpe fodboldpakke, ikke? 5 initiativer, 18 millioner kroner, fordi alle dem, der sidder rundt om bordet, de elsker fodbold, og det er det samme problem hver gang, så det er jo fint nok, at Christian står og lover dig en halv nu. Jeg glæder mig til at se det blive en realitet. Der kom to i den her budget for lige nu. Tak, Christian, der er en grund til, at i modsætning til Venstre, så vil vi konservative gerne være med til at lave en demografiregulering, for vi synes, at når befolkningstallet stiger, så skal antallet af idrætsfaciliteter også stige. Og i modsætning til det radikale, så synes vi ikke, at det skal være politikerne, der skal diktere behovet, men at det skal være foreningerne. Jeg har rigtig mange møder med repræsentanter fra idrætslivet, der kommer og fortæller om behovet. Jeg er rigtig glad for at høre det fra redskabsrummene. Det er ærgerligt, det er sådan, men sådan skal det ikke være. Og jeg tænker ikke, at der er nogen af os, der er interesseret i, at vi bygger skoler med idrætshaller uden redskabsrum. Sådan skal det ikke være. Vi synes, at det skal være demografiregulering, og vi synes, at det skal være jeres behov, der er styrende for, hvad det er, der vi bygger. Det skal ikke være os, der skal sidde og bestemme, at nu skal vi have et kampsportens hus eller noget andet. Det skal være baseret på de behov, som foreningerne samlet set har, og derfor holder vi rigtig gerne møder, jeg kan i hvert fald sige for vores vedkommende, med idrætsforeninger. Er det ikke sådan lige lov detaljeret ud af redskabsrummet? Er det ikke masser af afdeling? Jo. Du laver de store linjer, ikke? Er det okay? Det er godt. Noget af det, jeg synes, vi mangler at snakke om i virkeligheden, det er, at nu snakker vi om den ligestillingsdel, der er, hvor der er nogle store udfordringer. Men jeg synes også, at vi snakker om, mangler at snakke om mennesker med anden etnisk baggrund. Fordi hvis jeg kigger ud over det her lokale, og det kan godt være, det er min fordom, men jeg synes ikke, det ligner, at vi har en helt stor repræsentation af folk med anden etnisk baggrund, der sidder på de poster, som vi sidder på. Det synes jeg også er en central del af en udfordring, og det synes jeg netop er det, man kan løse, hvis man ligesom laver enten puljer eller andre tiltag, hvor man ligesom hjælper foreningerne til at lave initiativer, yderligere initiativer, for jeg ved godt, der bliver gjort mange ting. Men, og det er jo ikke kun et problem for foreninger, det er jo også et problem for de politiske partier, de eget partier, vi heller ikke særlig mange, selvom vi prøver og prøver og prøver. Så det er en kæmpe udfordring, som vi er nødt til at sammen og hjælpe sig om. Godt. En meget alliance. Ja, jeg vil gerne lige hurtigt sige tak til Uke, for at vi er enige om, at det er et præcis projekt, som ikke fungerer, det er et dårligt præcis projekt. Jeg vil sige, det her med, nu taler meget om ligestilling,
vil sige, vi har demokrati. Altså over halvdelen af befolkningen er kvinder. Så hvis det er ikke for at lyde meget nationalistisk, men så gå ned og stem på nogle kvindekandidater, hvis det er det, man vil. Kom ind for idrætsforeningen. Jeg er super glad for at se, at der trods alt er kvinder herinde, som engagerer sig i foreningen. Nej, men det er fordi, jeg siger det. Nej, men det lyder måske det forkert. Men jeg sidder selv på idrætsbestyrelse. De kæmper også med, at kvinder tager dyrke mere idræt. Og hvis det er ude i foreningerne, at man skal gå ud og løfte, det er det, man skal lave benarbejde. Det er ikke inde på rådhuset, man skal gå ud og sige, nu skal I gøre det, nu skal I gøre det. Så hørte jeg fra SF sige noget med, at man også skulle tænke det her lidt integrationsprojekt ind i det, lød nærmest om. Jeg vil sige, der er lavet masser af fallerede integrationsprojekter. Altså det skal man også virkelig være varsom med. Hvis der er en forening, og det er der jo som Gud siger, nu tager vi ud til tænke og spiller fodbold igen, fodbold med nogle af de her drenge, får dem væk fra alt muligt andet, de kunne lave. Det er da et super godt initiativ, men det er da noget, vi skal støtte, når det er der. Vi skal ikke stå i vejen for det, men vi skal ikke ud og opfinde de her ting, for det bliver bare ikke godt. Altså det skal sgu starte noget fra. Jeg vil bare sige, at udfordringen omkring etniske unge drenge, etniske drenge har nogen fuldstændig samme organiseringsgrad som etnisk danske drenge. Så Mohammed og Mads spiller lige meget bold og så videre. Den store udfordring, det er faktisk pigerne. Så rigtig mange projekter har været med til at bære den der drengekultur. Altså, det der med at sige, at vi bare skal følge efterspørgslen som politikere, det er altså ikke derfor, jeg vælger at bruge rigtig meget min tid som kommunalvalgskandidat og forhåbentlig valgt bagefter. Det er for selvfølgelig at lytte til jer, men det er jo også for at være med til at sætte en retning. Det er jo for at rykke den her by et sted hen, ellers er det jo fuldstændig spild af tid, at vi sidder der. Jeg vil mene, at vi skal sætte en retning, både for kvinder og for folk med anden etnisk baggrund. Fordi hvis vi kun følger den efterspørgsel, der er, så er det dem, der er flest, og det er dem, der råber højest. Og det ved vi. Det er sindssygt fedt at se jer også kæmpe for nogen, som ikke lige er jer selv. Der er rigtig mange her, som snakker om, at kvinder med anden etnisk baggrund skal være del af foreningslivet. Men der er bare ikke særlig mange af dem, der er det. Det vil sige, at hvis vi kun giver penge og faciliteter til dem, der er der i forvejen, og dem, der råber højst, så kommer vi altså ikke nogen vegne. Som politikere skal vi sætte penge af til det, vi gerne vil med vores by. Og jeg vil gerne have en by, hvor at flere kvinder er en del af idrætslivet, og hvor at folk med en anden etnisk baggrund er en del af idrætslivet. Så det skal jeg sætte en retning for. Godt, nu gør vi det helt. Nu skal vi se her. Vi får sådan en afsluttende replik til sidst, men ingen der har et spørgsmål. Ja, Jens fra Børnevars i København. Meget konkret spørgsmål. For 2 år siden var der afsat 2 millioner kroner til samarbejdspuljen, og der er blevet spurgt hernede i salen flere gange til åben skoleprojekt, der er blevet svaret en lille smule udenom. For 2 år siden var der 2 millioner, det var en larmende succes. Sidste år var der 1 million. I år 1 million. Sidste år 2 millioner. I år 1 million, det blev brugt op alt for hurtigt. Jeg tænker, det var en kæmpe succes, og når vi taler om idræt for alle, her er noget, hvor foreningen er ude til alle børn. Både dem, der er piger, og dem, der er drenge, dem, der har meget, dem, der har lidt. Så undrer det mig bare, at når der er så stor efterspørgsel, og det ved jeg, fordi vi er den forening, der leverer allerflest åbent skoleforløb af alle, og vi, det tror jeg nok, man kan sige. Og det er anyways, så vil jeg bare gerne vide, hvorfor den væk, og kommer den igen, og hvorfor er det, når man har så succesfuldt et initiativ som det her, at det ikke bare står øverst på dagsordenen, at det skal man da selvfølgelig have. Hulkan er ikke sådan lige, som jeg siger, de der 4 budgetforlig, jeg har indgået som kulturforeningsborgmester, der har den været topprioritet. Og derfor var den det også i år. Den er ikke skrevet ind som direkte tekst, men der er afsat 60 millioner kroner til udskolingsområdet, som skal udmøntes nede i børne- og ungeudvalget. Og i det er det aftalt, at der skal afsættes de penge til åben skole, som kommer til at gå til foreningslivet. Men du er nødt til lige at vente til, at udvalget har udmøntet det, inden du får det på skrift. Hvor mange er det fast? Jamen det er i samme størrelsesorden, som vi har nu. Altså, jeg håber på, at den kommer over 2 millioner, men det kan jeg ikke. Det er nok samme niveau, de lander på. Der er jo også mange andre. Men det er udvalget, der prioriterer det, men det er samme niveau som sidste år. Godt. Nu har vi lige en kort afsluttende replik, og det er en meget kort innovationstale. 15 sekunder. Jamen altså først og fremmest tak for at arrangere det her i dag, og tusind tak til jer, der er med op, for at give os at høre på os og samtale med os og have den her dialog. Jeg er i hvert fald blevet meget klogere også på, hvor det er, noget af stingerne står, og hvad det er for nogle behov, der er. Og der skal ikke have nogen tvivl om, fra Radikal Venstre, det har været en prioritet i mange år, at få flere idrætsfaciliteter.
og sikre bredden i idrætten, men vi bliver grinet af til budgetforhandlingerne, men vi bliver ved med at kæmpe, og jeg glæder mig til at, at få flere input fra jer, og I skal jo endelig altid skrive. Martin, det må du gerne gøre bedre. Jeg vil godt sige tak for jer. Jeg ved ikke, hvor meget klogere er blevet, fordi jeg selv sidder i bestyrelsen i idrætsforeningen, men jeg synes, at det I gør, det skal I endelig blive ved med. Og så må I, altså, så må I simpelthen, jeg ved, det lyder meget banalt, må I simpelthen råbe højere. Altså hvis I skal have lyd igennem til alle os heroppe, så skal I råbe højt. Det er måske lidt nemmere at komme igennem, hvis man har lidt forstand på dig selv, er frivillig og er i en idrætsforening og dyrker meget sport. Men for de andre, der er I nødt til simpelthen bare at banke døren ind, og man skal ikke, man skal ikke være for fint til at være lidt fræk. Jens? I har meget mere indflydelse, end I regner med, og det er den, I skal bruge. I foreningerne, også via folkeoplysningen, BGI, Idrætsforum, København osv. Og det handler om konkrete ting, vi skal lave sammen. Når røgen nu har lagt sig, så skal vi til det praktiske. Det er konkret, hvordan gør man så? Hvordan finansierer det? Og vi i Enhedslisten glæder os meget til at arbejde sammen med jer i fremtiden. Fantastisk. Ja, og i Dansk Folkeparti, der ved vi, at det, der skaber et smukt og dejligt sted at bo og være, vi har kåret til verdens bedste by flere gange, det skyldes jo ikke mindst, at vi har et aktivt foreningsliv. Man kan dyrke sin motion. Det er i øvrigt også at køre på cykel, hoppe i havnebadet og alle de der ting. Summen af det her er det, der skaber verdens bedste by. Og derfor er det det, der taler ind i den dagsorden, som jeg synes er vigtig at arbejde for. Og det, som jeg jo har været så privilegeret for æren at arbejde for det, eller med de sidste 4 år, det vil jeg selvfølgelig gerne få lov til at gøre de næste 4 år også. Jamen, jeg vil også bare sige tusind tak, og især tak til dem, jeg var i workshop med tidligere. I har virkelig gjort mig klogere, og det er nok noget af det bedste ved at være her i dag. Og jeg vil bare sige, at både på vegne af Socialdemokratiet og på vegne af mig selv, så håber jeg, at I vil være med til at sætte en retning for, at vi får flere piger som en del af vores idrætsforening, og vi vil lytte sindssygt meget, men vi tror også på, at vi som politikere skal gå forrest og sætte en retning for, hvilken vej vi vil med vores by. Og så har jeg fået at vide, at man godt må være fræk, så derfor vil jeg gerne have lov at dele denne her ud om så ikke gymnastikkens netværk. Det synes jeg, det bare ud at sige, at det er tak for en rigtig god dag. Jeg er blevet meget klogere. Jeg glæder mig til at kæmpe for at få sport højere på dagsordenen, for at kæmpe for faciliteter og for at kæmpe for mere ligestilling. I skal blive ved med at råbe, men vi skal også komme ud og høre jer. Og vi skal sætte tingene i gang sammen med jer. Jamen, jeg er ligesom alle andre også blevet klogere. Det er rart, at man bruger sin eftermiddag på at blive klogere og lære nyt omkring idrætslivet her i København. Vi vil i Venstre gerne prioritere idrætsfaciliteter, idrætslivet, mere frihed til foreningerne. Og vi tør også at gøre det og prioritere idrætten frem for så mange andre ting. Tak fordi I måtte komme, og tusind tak for jeres store engagement ude i foreningerne hele året rundt. Altså, det er jo det, der bærer foreningslivet. Jeg håber, at det kun er en gang hver 4 år, vi skal have den her debat. Jeg håber, at I tager kontakt også til vores medlem af Folkeoplysningsudvalget. Vi vil rigtig gerne være i dialog og høre, hvor skoen trykker fra dem, der har skoene på. Jeg har ikke nogen møder med nogen fra idrætslivet i går, men jeg havde i forgårs, og vi har rigtig mange møder med idrætslivet, og det vil vi gerne blive ved med. Vi vil gerne være i dialog, og vi skal have en demografiregulering. For om 4 år er vi yderligere 40.000 i København, og så skal der naturligvis være faciliteter til det. Kasper? Ja, tak. Jeg vil også gerne sige tak for i dag. Det har været en fornøjelse at være med. Jeg må indrømme, at jeg havde tænkt, at jeg kun skulle være med til debatten, men da jeg så programmet, så tænkte jeg, at det er for spændende til, at jeg kan lade være med at være. Og det er jeg ikke fortrudt, men jeg synes, at jeg har fået rigtig mange gode ting med. Og noget af det, jeg synes, har taget med mig, det er egentlig, jeg måtte jo også forberede mig. Jeg tænkte, at jeg ikke skulle komme til en masse idrætsinteresserede, og så slet ikke forberedt noget. Så jeg har selvfølgelig læst de der rapporter, der nu blev sendt med ud. Og jeg må indrømme, at jeg blev helt flov, hvor jeg tænkte, da jeg flyttede til København for 12 år siden, der flyttede jeg til en by, hvor der skulle ske noget hele tiden. Der skulle være gang i, der skulle være liv i det, der skulle hele tiden være noget, der var i gang. Og så finder jeg ud af, at Aarhus har flere idrætsfaciliteter. Aarhus har flere, der dyrker idræt procentvis, og de gør det endda billigere. Og så siger jeg, Aarhus, det er det eneste sted, jeg ikke gad at flytte hen. Og derfor er jeg flyttet til København, ikke? Lad os da få ændret det, for at så vi det mindste kommer op på Aarhus-niveau. Det kan da være det eneste, der må være rimeligt. Det synes jeg, der var et retfærdigt mål at have. Og det tænker jeg, at du må slutte på, at vi skal gerne op over Aarhus nu. Skal vi ikke give en stor hånd til